Velkommen til denne her lille video, der ligger op til andet følgegruppemøde i projekt Ro og Energi i Naturen. Mødet finder sted på Stensbæk den 4. september fra 15 til 18. Og I er også velkommen til at møde ind online, hvis det er det, der er muligt for jer. En kort status er, som I ved, at vi ikke fik deltagere nok til holdene i foråret, og derfor så er projektet forsinket, forhåbentlig med 2 hold her i september og oktober og 2 i foråret. For lige at opfriske jeres hukommelse, så vil vi i denne her video fortælle lidt om behandlingen og også noget om dokumentationen. Og så vil vi ellers fordybe os i rekrutteringen, undersøgelsen af, hvordan det har været, og nogle forslag til, hvad vi kan gøre fremadrettet. Så dagsordenen ser sådan ud i dag, og også på følgegruppemødet, at der er ligesom 3 klumper: behandling, dokumentation og så rekrutteringsprocessen, som er det, der kommer til at fylde meget, i hvert fald mest, når vi mødes. En genopfriskning af, hvad behandlingen går ud på, er, at vi har 5 dage med de unge, og 1 dag en måned efter, og så har vi opfølgning hver måned en halv dag i op til 1 år efter. Vores tilgang er Acceptance Commitment Therapy, hvor målet er at øge den psykologiske fleksibilitet, der baner vejen for værdibaseret handling. Det gør vi gennem nærværstræning, det kunne være yoga, qigong, meditation. Vi har nogle terapeutiske øvelser, samtaler, craft-aktiviteter, altså noget vi gør med hænderne, som er meningsfuldt og har et konkret resultat, og som også kan virke beroligende. Og så psykoedukation ad hoc, når der opstår nogle behov eller nogle samtaler, hvor det kommer op. Vi støtter den unge i at opbygge kompetencer til at bringe naturaktiviteterne med sig hjem, og støtter dem i at opbygge netværk med hinanden og andre. Vi tilbyder transport med bus. Her har I skemaet for den første behandlingsuge, hvor selve forløbet det foregår fra 10 til 15:30, og vi bygger op til, at der bliver overnatning fra torsdag til fredag. Vi omtaler det ikke som terapi, men som træning, hvad det jo også er: træning i nærvær, og i at kunne tillade sig selv at opleve både det behagelige og det ubehagelige, og lære at navigere i det. De får også redskaber til at arbejde med værdibaseret handling meget konkret. Så det var lidt om behandlingen. Nu vil Christian gå videre med at fortælle jer om dokumentationsdelen. Hej og velkommen til denne her korte oversigt over dokumentationsdelen i projektet Ro og Energi i Naturen. Det er et projekt, som vi har fået bevilget af 15. Juni-fonden, og som vi udfører i samarbejde med Haderslev Kommune, Stensbæk, Sundhedslandskab og Forskningsenheden for Almen Praksis ved Aarhus Universitet med som sparringspartnere. Projektet her er et ungeforløb, som afholdes på Stensbæk, og vi dokumenterer så sideløbende. Kort sagt så er der inden visitationen et screeningskema, som også gælder som en førmåling. Det er ca. 47 spørgsmål. Det tager omkring 12 minutter at udfylde for den unge. Så er der en dokumentationsdel under selve forløbet på Stensbæk, hvor psykologerne udfylder kliniske logbøger og registrerer forskellige ting angående arbejdsprocesser og erfaringer. Og så er der en eftermåling efter første fase på Stensbæk, den intensive uge, med spørgeskemaer igen, samme pakke selvfølgelig, som jeg præsenterer om lidt. Og så afholder vi også semistrukturerede kvalitative interviews med 2 til 3 unge fra hver gruppe af de her ungeforløb, umiddelbart efter forløbet. Endelig så kommer der en opfølgningsdag senere på Stensbæk, og så laver vi opfølgningsmåling 6 måneder efter endt forløb, det vil sige spørgeskemapakken igen, plus kvalitative interviews igen. Så en kort oversigt her: vi måler altså 3 gange med spørgeskemapakken, før forløbet, efter forløbet og ved 6 måneders follow-up, og vi laver interviews med et udsnit af de unge efter forløbet og 6 måneder senere igen. Og dertil altså den her kliniske dokumentation undervejs. Skemaerne, som vi bruger, står her. Kohn-specific stress scale, den fortæller jeg mere om lidt. Livskvalitet,
Verdenssundhedsorganisationens Quality of Life, naturforbundethed, Nature Relatedness 6, den fortæller jeg også om lidt. Så måler vi på self-efficacy, eller troen på egen mestring, med 3 validerede spørgsmål, som også er blevet brugt i ungdomsprofilundersøgelsen. Endelig måler vi på funktionsevne og arbejdsevne eller studieevne på 2 forskellige måder. Nogle spørgsmål, som er udviklet til regeringen af Epinion, og et Workability Index udviklet af det Nationale Forskningscenter for Arbejdsmiljø. Vi måler også på tilfredshed, så selvom vi ikke interviewer alle, så bliver alle spurgt efter forløbet, og også ude ved 6 måneders målingen, med både åbne spørgsmål og mere specifikke spørgsmål om, hvad de har syntes var nyttigt og brugbart, og hvad der var svært i forhold til forløbet. Det kunne for eksempel være specifikke spørgsmål til gruppen, til psykologen, til stedet, til det her craft psychology, som er et element til brugen af meditation og andre ting. Så vi både får den umiddelbare indmelding og nogle specifikke feedbackpunkter. Der er også andre spørgsmål end dem her, som ganske enkelt er nogle baggrundsspørgsmål om demografi og historik og motivation osv. Jeg vil bare lige vise kort, hvordan det ser ud, når man kommer ind her. Det er ikke præcis det her skema, men det ser ud på nogenlunde samme måde. Man bliver guidet ind på en online portal, og så udfylder man altså skemaerne herinde. Og vi kan også bruge NemID til at identificere de her unge mennesker sikkert. Det er selvfølgelig GDPR compliant, hele dataindsamling, både kvalitativt og kvantitativt. Stressskalaen, PSS-10 eller Cohen-specific stressskala, det er det primære effektmål. Det er altid en meget god idé at vælge på forhånd, hvad er det, vi egentlig synes er det vigtigste. Og også at stå ved det og sige det på forhånd, så man kan have den sikkerhed bagefter. Det er en meget velvalideret skala. Det er den, der bliver brugt i sundhedsprofilundersøgelserne, og er blevet brugt i over 10 år af Sundhedsstyrelsen i Danmark. Derfor kan vi også sammenligne vores resultater med en masse baggrundsdata. Det er også den her skala, vi har set de her store stigninger i stress på for de unge, og derfor tyder noget på, at den altså kan måle stressoplevelser hos unge også, ned til 16 år i hvert fald, som indgår i sundhedsprofilundersøgelsen. Vi har også brugt den i over 30 undersøgelser i Fonden Mental Sundhed, så vi kender den vældig godt. Så måler vi på naturforbundethed, som er en ny skala. Den er udviklet af Elizabeth Nisbet, som der er et billede her. Nature Relatedness 6, det er en kortere version af en længere Nature Relatedness skala, og det er en skala, vi har gjort meget ud af at få oversat og tilbageoversat professionelt igennem flere runder med et oversætterbureau og Elizabeth Nisbets forskningsgruppe og Elizabeth selv. Og endelig i januar 24, så blev den altså godkendt i den danske version, som vi derfor nu er klar til at bruge. Efter det her projekt, eller sådan set med det samme, så er den her skala altså tilgængelig i Danmark og kan bruges også i andre naturprojekter, så det er bare at række ud, hvis I hører om nogen eller selv indgår i et andet projekt og kunne tænke jer at bruge den her NR6. Når vi begynder at bruge den, så er det fordi, at det kan være med til at skabe nogle begyndende forståelser af, hvordan oplevet naturforbundethed relaterer sig til for eksempel mental sundhed, stress, videre alle de andre outcomes, vi måler på. Det er altså vigtigt at have et valideret videnskabeligt mål for naturforbundethed også. Og der er NR-skalaen en af de 3 mest brugte skalaer i verden for naturforbundethed, og det er også en af dem, der er videnskabeligt mest anbefalet. Så det er derfor, vi har valgt den, og vi glæder os meget til at få erfaringer med at bruge den, selvfølgelig. Udover interviews og spørgeskemaundersøgelser og de her kliniske logbøger undervejs, så har vi også et fjerde element, som er en dokumentationsvejledning. Og det er altså også en del af vores projekt at lave en vejledning, som kan bruges inden for det her felt af naturbaserede indsatser generelt. Som der står her, formålet med dokumentationsvejledningen er at tilbyde faglig vejledning til dokumentation af indsatser inden for det naturbaserede område af mental sundhed og naturterapi. Og den laver vi med vores samarbejdspartnere og giver gratis ud efter projektet.
Det er simpelthen fordi, at der er en vækst af naturbaserede tiltag inden for mental sundhed i Danmark, og det er rigtig godt. Der er mange skud på stammen, men der er ikke altid så tæt et samarbejde mellem de her projekter. Der bliver ikke målt på det samme eller på samme måde, og der er heller ikke helt ved den grad af dialog, man kunne ønske sig. Så vi vil gerne bidrage med at lægge den her frem, og herunder for eksempel opfordre til at samarbejde på tværs om at afprøve nogle af de samme effektmål og få nogle sammenlignelige erfaringer, fordi det er rigtig vigtigt i forhold til at udvikle et felt videnskabeligt, at man arbejder med gentagende målinger og nogle af de samme procedurer. Så den vil blive udgivet i slutningen af projektet. Hvis jeg lige skal opsummere de vigtigste formål, vi vil gerne dokumentere arbejdsprocesserne, udfordringerne, erfaringerne og de løsninger, vi finder frem til, og vi vil også gerne optimere altså praksisfeltet, både undervejs, men også bagefter til en næste runde eventuelt. Vi vil også meget gerne følge for eksempel Medical Research Councils vejledning og have en høj grad af brugerinddragelse, fordi det er et nyt projekt og et komplekst projekt, og derfor har vi altså de her interviews og erfaringerne, som psykologerne og andre omkring de unge får undervejs. Det kan være med til at give en meget mere grundig forståelse af, hvordan programmet virker for dem, der bruger det, end de her mere standardiserede spørgeskemaer. Så derfor synes vi, det er rigtig vigtigt i starten af en interventionsudvikling at bruge kvalitative metoder. Samtidig så har vi jo skemaerne. Det er fordi, vi gerne vil have statistiske indikationer af, om der er målbare forandringer på de her videnskabelige effektmål, vi har valgt. Det kalder man også sensitivitet. Kan de her skalaer måle forandringer, hvis der er nogen, eller ser det ud som om, at de ikke rigtig måler det, vi tror forandrer sig? Det er selvfølgelig vigtigt, at de er sensitive for forandringer, for at kunne måle de forandringer, der måtte være. I den forbindelse vil vi jo så også sammenholde de her skalaer med det, de unge siger, og de erfaringer, vi får, for at se, om det virker som om, at der er den her validitet. Og det betyder sådan set bare, om man måler på det, man tror, man måler på. Passer tingene nogenlunde sammen? Siger de unge, at de er faldet i stress, så burde vi også kunne se det på PSS og omvendt. Så det bliver også spændende. Endelig så er det her også for at kunne grundlægge større studier af en indsats som den her, eller lignende indsatser fremover. Vi har simpelthen brug for de her data, både kvalitative og kvantitative, for at danne nogle datadrevede hypoteser for fremtidige undersøgelser. Hvilke effektstørrelser kan vi forvente os på de her skalaer? Hvad for nogle mekanismer er det, de unge taler om, som vi kunne være interesseret i fremover, osv. Endelig så vil vi altså gerne bidrage med den her samlede vejledning til at fremme ensartet evaluering inden for naturbaserede tiltag i Danmark. Det var det, og tusind tak, fordi du kiggede med. Og tak til Christian. Det gælder både for dokumentationsdelen her, og det jeg fortalte om behandlingen, er I meget velkomne til at stille uddybende spørgsmål, hvis der er noget af det, I synes, at der er vigtigt at forvente, eller I bare er nysgerrige og interesseret. Og nu går vi videre til det, som mødet mest kommer til at handle om, og det er rekrutteringen og kommunikationen omkring projektet. Jeg vil lige kort gennemgå, hvad vi hidtil har gjort i forhold til rekrutteringen. I rekrutteringen hidtil har hjemmesiden været central. Dels kan man finde viden om projektet, og dels er der en tilmeldingsformular, som den unge kan udfylde. Vi har altså set den unge som en central spiller med de professionelle rundt omkring sig, der kan hjælpe den unge hen til hjemmesiden og ind på tilmeldingsformularen. Her blev den unge ringet op af Tine, sygeplejersken fra Stensbæk, der lavede en screening og gav besked til Henrik eller mig, der ringede tilbage til den unge og aftalte en visitationssamtale. Her afklarede vi med den unge, om forløbet var noget for dem. Så vi har lavet forskellige ting her. Lige et overblik. Ud over hjemmesiden har vi været på nogle sociale medier, men det har primært været til de pårørende i et Facebook-opslag. Vi har haft fat i pressen, og der er blevet sendt en pressemeddelelse ud, og vi har en aftale om at vende tilbage, når vi selv har deltagere, der kan medvirke i en historie. Vi har haft annonce i 2 lokalaviser, og i forhold til de professionelle henvisere har vi
haft mails med one-pager, altså med information, der lige var tilgængelig i forhold til visitationsprocessen. Vi har haft fysiske oplæg, møder ude på studierne med studievejledere, kommunale afdelinger, læger og Headspace, opfølgende mails til dem og telefonopkald. Vi har lavet postkort med information om forløbet, og vi har lavet QR-sedler. De små sedler, som lægerne eller sagsbehandlerne kunne have lige ved deres bord, og så gå direkte ind på hjemmesiden gennem en QR-kode. Desuden skærmopslag i kommunale venteværelser hos læger. Derudover så har vi været med til et par konferencer, Sundhedskonferencen i Kommunernes Landsforening og Erhvervsfremmedagen i Haderslev Kommune. Det har desværre ikke været det rigtige eller tilstrækkeligt at gøre, og det har vi jo så måttet handle på, og Lene vil fortælle mere om, hvad vi har gjort. Hej følgegruppe. Som Dorte har nævnt, er noget af det, som jeg har brugt en del tid på siden vores sidste møde, at lave en evaluering af forårets rekrutteringsproces. I evalueringen ville vi gerne have så mange forskellige perspektiver med som muligt, så vi tog udgangspunkt i den samarbejdsmodel, der viser den unges vej gennem visitationsforløbet og viser, hvilke samarbejdspartnere vi har haft i rekrutteringsprocessen. Her ser I samarbejdsmodellen. Der er lavet 18 interviews i alt, og den orange tekst er navne på interviewpersonerne. Dels har vi interviewet repræsentanter for målgruppen. Henrik og jeg har besøgt FGU og talt med 14 elever der, og jeg har interviewet 2 unge, der er tilknyttet sygedagpenge i Haderslev Kommune. Der er også lavet interviews med projektets samarbejdspartnere i ungevejledningen og i sygedagpengeafdelingen, og med studievejledere på FGU og UC Syd og en af rådgiverne fra Headspace. Dorte har været i dialog med tovholderen for de praktiserende læger, og jeg har interviewet Henrik, Sheila og Tine fra Stensbæk og nogle af jer fra følgegruppen. Dorte og jeg har også holdt et møde med jer, Birgit og Børge, og jeres hovedpointer er inkluderet i evalueringen. Vi har fået virkelig meget viden fra interviewene, og jeg vil prøve at give jer et lynhurtigt overblik. Dels har vi fået mere viden om projektets målgruppe. Det er blevet tydeligt for os, at den er mere divers, end vi tidligere troede. Der er for eksempel stor forskel på at være 18 år og bo hjemme og gå på FGU, og at være 25 år og have sin egen familie og gå på læreruddannelsen. Det ser ud til, at den yngre del af målgruppen oplever det som meget vigtigt at kende nogle af de andre deltagere på forløbet på forhånd, men at det ikke er særlig vigtigt for den ældre del af målgruppen. Vi har også fået nogle konkrete input til nye rekrutteringskanaler og konkrete potentielle deltagere. Vi har fået virkelig mange input til kommunikation omkring forløbene. Både overordnet input til kommunikationens indhold og målgrupper, ønsker til kommunikationsmateriale og platforme, og helt konkrete input til f.eks. formuleringer på postkort og på hjemmesiden. Vi har også fået nogle gode kommentarer til tilmeldings- og visitationsprocessen, og vi er blevet gjort opmærksom på, at vi også skal hjælpe de unge, der tilmelder sig forløbet med, også at møde frem til det. Vi har fået input til forløbets opbygning og struktur, og det er blevet tydeligt for os, at forløb i en gruppe både giver virkelig god mening for den her målgruppe, men at det også kan være en stor udfordring at melde sig til et gruppeforløb. Vi har fået konkrete input til at gøre samarbejdet mellem de praktiserende læger og kommunen mere smidigt, og vi har fået et overblik over, hvilke kommunale regler, der kan have indflydelse på de unges deltagelse i forløbet. Det viser sig, at der som oftest ikke er regler, der spænder ben for deltagelsen. Vi har også fået et tydeligere billede af samarbejdet og rollefordelingen mellem UU-vejledere og FGU, og et bedre overblik over de tidspunkter i uddannelsernes årshjul, hvor det er svært at sende elever og studerende på forløb, f.eks. i praktik- og eksamensperioden. Vi har fået nogle kommentarer til Stensbæks skønne natur og til behovet for at blive transporteret derud, og nogle af de unge, vi har talt med, var bekymrede for dårligt vejr, for om de havde det rigtige tøj til at være udendørs i kulde og i regn. Flere, særligt af FGU-eleverne, brød sig ikke om tanken om ikke at have sin telefon en hel dag, og især var telefonen en tryghed, hvis de ikke kendte andre på forløbet. Vi har hørt om erfaringer fra andre naturbaserede tilbud og tilbud for unge. Erfaringerne indgår som en del af de emner, jeg lige har fortalt om. Til sidst har vi undersøgt, om interviewpersonerne har set annoncerne for forløbet i avisen eller opslagene i de lokale Facebook-grupper. Det var der ikke ret mange, der havde. Hvis jeg skal prøve at opsummere hovedpointer fra evalueringen, er det, at der generelt er stor velvilje for projektet og en oplevelse af god kommunikation og godt samarbejde. Det er tilsyneladende altid en udfordring at rekruttere unge til forløb, og det tager altid tid at starte nye tilbud op.
Det er blevet klart for os, at målgruppen rummer store forskelle, som vi skal være opmærksom på i både rekruttering og planlægning af forløb, og vi skal også gentænke inklusionskriterier vedrørende alder og bopæl. Mange har sagt, at gruppeforløb vil være rigtig godt for målgruppen, men det kan virke skræmmende at skulle starte op i en gruppe. Og det er tydeligt, at kommunikationen skal være bred og både henvende sig til unge og forældre og professionelle. Og det er vigtigt med både digital kommunikation på hjemmesider og sociale medier, og med analog kommunikation som møder og oplæg. Det vil være rigtig godt med kommunikation, hvor de unge er afsender, både til andre unge, men også til f.eks. UU-vejledere og sagsbehandlere. Tilmeldings- og visitationsprocessen skal forenkles og kommunikeres tydeligere, og vi skal gøre det så let som overhovedet muligt for de praktiserende læger at kontakte kommunen vedrørende en eventuel deltager til forløbet. Sidst men ikke mindst kan fremmøde være en udfordring og skal understøttes bedst muligt. Mange af de mennesker, der er blevet interviewet, har ydet et stort bidrag til rekrutteringsprocessen i foråret, og gennem interviewene har vi også fået en række navne på andre mennesker, der yderligere kan hjælpe os. Her ser I samarbejdsmodellen, der er opdateret med de nye rekrutteringskanaler. Vi har fået kontakt med Haderslev Kommunes kontaktperson til ungerådet Nexus. Hun vil gerne lave et opslag om forløbet på Nexus' Instagram-profil, og hun vil også gerne bede sit netværk i kommunikationsafdelingerne på de uddannelser, hun har kontakt til, f.eks. UC Syd, Haderslev Katedralskole og Det Blå Gymnasium, om at dele opslaget. Vi er også blevet gjort opmærksom på, at der kan være unge i målgruppen, der er ansat i Haderslev Kommune, og som kommunens interne fastholdelseskonsulenter kan være i kontakt med. På UC Syd er vi blevet anbefalet at tage kontakt til studiekoordinatoren, der kan formidle kontakt til undervisere på alle UC Syds uddannelser. Og på FGU er vi nu i dialog med både studievejledere, skoleledere og undervisere. Derudover sidder der nu en chefrådgiver fra Havekommunikation i bestyrelsen fra Stensbæk, der måske kan hjælpe os med f.eks. pressemeddelelser. Det var en lynhurtig opsummering af evaluering af rekrutteringsforløbet. Vi ses på Stensbæk. Så det vi har besluttet at gøre er blandt andet at udvide målgruppen, så vi går helt op til 30 år, altså de 18-30-årige. Vi inkluderer også unge, der står på venteliste til psykiatrien, hvis at de har et højt nok funktionsniveau. Og det kræver, at vi skal kommunikere lidt mere nuanceret til sagsbehandlerne, så de ved, hvem de skal henvise til os. Og så har vi besluttet at starte med FGU på det første hold. Og det handler om at kunne komme hurtigt i gang, fordi vi har en rigtig god dialog med dem. Og jeg tager ud på mandag, det vil sige, at jeg har allerede været afsted, når vi ses, ud og møde underviserne på FGU, og Henrik tager ud og møder dem i klasserne, så vi kan rekruttere direkte på skolen. Vi vil også trække på flere henvisningskanaler, og vi vil ændre kommunikationen med en ny video, opslag på Instagram, inddragelse af de unge, når vi først er i gang, og meget mere. Vi glæder os til at se jer. Hej så længe.